Det eneste, der er truet, det er studenterkørsel uden fartskrivere, som jo i sin natur simpelthen er en vanvittig idé. Det er en fantastisk god idé, at studenterkørsel bliver kontrolleret, navnlig fordi, at sæsonen er så kort. Man skal tænke sig om, hvis man bor i København, og at der kommer en chauffør op fra Hjørring, der har kørt studenter i måske 10, 12, 13, 14 timer, og har taget 5 timer på landevejen natten over. Om man har lyst til at sætte sig op i en lastbil med en chauffør, der har kørt den igennem på kaffe og Red Bulls hele natten. Vi kan se, at der i en årrække er blevet kørt studenterkørsel uden fartskriver, simpelthen fordi, at der ikke er ført kontrol med de her ting. Det er ikke nogle nye regler, men politiet har begyndt at rette fokus på det sidste år. Hele branchen har haft 12 måneder til at indrette sig efter det her. Det er faktisk ikke særlig vanskeligt at installere en fartskriver i en lastbil. Den kræver en giver nede fra gearkassen, der bliver plomberet af installatøren. Så kræver den en fast strømforsyning op i kabinen. De to ting trækker man via et kabel op til fartskriveren. Den sidder heroppe, og så er man faktisk kørende. Det her det koster totalt set i omegnen af 3.000 kroner. Vi kører rundt med en masse unge mennesker. Det er den dyrebareste last, vi kan køre med, så vi synes ikke, der er nogen grund til at vente til, at det her det går galt.